Hvad laver du, Sofia? Maler du? Hvad farve maler du? Maler du grønt? Ej, hvor bliver det fint. Ja, var det flot? Ja. Skal alting kun være grønt? Ja. Og maler du lige en rund en? Maler du? Kan du male en rund en? En rund cirkel? Hov. Kom du til at spille noget? Det gør jeg ikke noget, ven. Skal du her snart have en ny farve? Hvad farve er det, du tager der? Er den hvid? Hvad farve er den der? Den er lyserød. Ej, den er ikke orange. Ja.